ahorita, ¿verdad? Ay. Den har ingen acceleration. Ja. Er det slet ikke til nævnt? Nej, det er for lang tid. Den har ikke topfart. Den kører rigtig godt i ud af svinget. Altså, jeg kan følge sådan nogenlunde med rundt, men lige så snart vi kommer ned i U-svinget, så taber jeg helt lortet. Ja. Ja, ja. Føles lige lidt hurtigt. Det var meget godt.